Vi har ikke lavet det her samarbejde for at få flere folk ind i huset. Vi har lavet det, fordi at det er det rigtige at gøre. Altså, det er det, der skal gøres, føler vi nu i kunstverdenen. Ja. Altså, jeg valgte jo mit kunstnernavn sådan i forhold til, at Gabriella, jeg er opkaldt efter Gabriels engel. Ja. Og jeg kommer også fra en spirituel familie. Det er meget personligt for mig med Gabriella. Så det var vigtigt at vælge noget, der ligesom Gabi kalder mine venner mig for. Så det ligesom føltes som hjemme, fordi det er jo bare mig.